der vanker i mand og forelsket. For mere end 100 år siden, der En skugge havde arvet jorden efter sin far. I midten af verden ligger Asgård. Da jeg var barn, der boede der en mand, der Og hed godt tænke mig at fortælle jer en historie om En lille dreng, han skulle ud på sin første togrejse. Meget spændt, så kiggede ud af vinduet. Lige om et øjeblik så starter Fortællefestival Vestjylland her på Nørre Vosborg. Og vi glæder os. I år har vi et tema, som hedder noget gammelt, noget nyt, noget lånt og noget blåt. Det er nemlig sådan en gammel bryllupsramse, en engelsk bryllupsramse, og I skal vide, at det gamle, ja, det står jo for de hjem, bruden kommer fra, og der skal hun have noget med fra, for hun skal ikke glemme fortiden. Det nye, ja, det er jo for det nye liv, hun skal til at leve, og det er også noget, hun har brug for, noget at støtte hende i. Og det lånte, der skal hun låne noget fra en brud, som er lykkelig gift. Og det blå, det er strømpebåndet. Det er tit der, man putter den blå farve hen, og den symboliserer jo troskaben i ægteskabet. Og sådan er det også med fortællinger. Fortællinger, ja, vi fortæller om de gamle ting. Vi har de gamle historier, som vi altid vil have med os. Og vi fortæller om det nye liv. Det liv, som vi er midt i, som vi dårligt nok selv forstår. Og historiefortællere, det kan jeg bare sige, de låner med arme og ben. Hvis der lige var en sjov dame, der gik forbi, så skal de nok få fortalt om hende ind i en historie med hende. Og det blå, ja, det er jo farven. Historier, ja, det bliver farvet med alle mulige farver. Og på den her festival i år, der kan man høre om blå anemoner, om bordeldørvogtere, man kan høre om brylluppet i Kana, man kan høre om Askepots stue, man kan høre om Ellens modstandskamp under krigen og meget, meget mere. Og nu sidder jeg her, og alt er på plads. Gårdspladsen er fejet, bænken er sat op, blomsterdamerne har dekoreret med blomster på hele herregården. Alle fortællerne er kommet. Ja, selv fra England er der kommet en fortæller. Og vi er så klar til at lave den skønne Fortællefestival, og vi håber virkelig, at alle vil få en rigtig god oplevelse. velkommen til en fortællefestival med et meget, meget mærkeligt tema, er der nogen, der har sagt. Noget gammelt, noget nyt, noget lånt, noget blåt. Det er det noget underligt noget, ikke? Det er en gammel bryllupsramse fra England. Og hvis man ikke ved det, så kan man få det at vide nu, at det er det bruden skal bære til sit bryllup for det hele. Det skal gå rigtig godt. Noget gammelt for det sted, hun kommer fra, for fortiden, for hendes familie, for traditionerne. Noget nyt for det liv, hun nu skal ind og i gang med i den nye familie, i det nye liv. Og noget lånt, er det så noget, hun skal låne for en, der er godt gift, som helst ikke en, der er fraskilt nu. Og det skal også bringe en held og lykke i ægteskabet. Og så er der det blå. Vi tænker jo nok, det kunne være håbet og sådan noget, men det er faktisk troskaben. Og det jeg så synes, der er sådan lidt pusseløjeligt, det er, at det sidder som regel her lige i strømmen. Så kan man så sige, hvad kommer det også ved? Jeg er måske ikke gift, eller jeg blev aldrig gift, eller et eller andet. Men vi har jo alle sammen en fortid, som vi tager afsæt i. Og vi lever alle sammen i en ny tid, som vi prøver på alle mulige måder at forstå. Og vi låner alle sammen fra hinanden i varme og kærlighed og gode idéer og måder at være på. Og det blå, ja, det behøver ikke kun lige at være troskaben sådan over for ægtemanden. Det kunne jo også være troskaben over for de idéer og drømme og tanker, vi har om, hvordan vi synes, vores liv skal leves, og hvordan vi synes, at man skal være over for sig selv og hinanden. Så jeg synes, det vedkommer os alle sammen.
Og historiefortællere, de ved noget om gammelt og nyt. Og de låner med arme og ben. Og de putter ikke kun blå farve på deres historie, de bruger hele paletten. Og I er velkommen til at komme og få en ordentlig saltvandsnindsprøjtning af fortællinger af alle slags. For mere end 100 år siden, der boede Anton Berntsen ikke langt herfra. En kort overgang ganske vist, men må ikke også, at han her fra egnen samlede inspiration til hans senere digtning. I skal høre et par af hans små rim og remser. Det første handler om en flok børn, der leger bryllup. Og om ikke andre, så ved bruden i hvert fald godt, at efter ægteskabets indgående, så kommer der ofte børn, og nogle gange endda ret hurtigt. At børn lagde bryllup. At børn lagde bryllup hen ved de, og Mads gør det ud for præst. Der er en brudepar, en dreng og en pige, og så en flok, der er bundet med til at fest. Præst holder tål og lemmeri og sind, til hun skal være gur ved hende mand. Og han skal da også være gur ved hende, og gøre det gur, han kan. Og præstets formaning er så mande, til at bruge hun er lige ved at blive flov. Så spørger han der, om de vil have Anne, og de siger, ja, begge to. En pige kommer over, de skal have en barn. Det tøvs hun er så køn. Og så kommer hun med Bette Jens ved hånden, og spørger, om de vil have ham til deres søn. Den barn er brud møg for at få. Og hun stod en stund og grunde. Så sagde hun, nær holdt, at barn, de kommer med endnu. Vi skal da først lige tælle til hunde. Hvordan det siden gik Peter og Marie med deres ægteskab, det fortæller historien ikke noget om. Men vi ved jo godt alle sammen, at det med at finde den store kærlighed, den eneste ene, det er ikke enhver forundt. Og det var det heller ikke for ham her. En jænlekål. Ja, en kurven kunne vel have fået. Ja, der var nok, som gerne ville. Så kunne der have lovet så godt at have det som til en gild. Jo, der var så mange piger små, som gerne nok har sagt ja. Men jeg kunne ret besinde mig, hvem af dem jeg ville have. Ja, den lille Anne, hun dansede så pæn, og hun kunne mere end det. Men vi kunne ret blive kæren, og så kunne det jo blive til. Nielsine blev så hastegal, og Sissel var en træt. Jen var for bred, og Jen var for smal, og Jen var fuld af pjat. Jeg så mig for, og tændte mig om, og dermed gik jeg 10. Mit hår blev grå, mit ryg blev krum, og så var det forbi. Nu knyver det lidt i som der, og holde kindetager. En ar i kuren er slem at have, men ingen kuren er var. In the beginning, the Creator made the garden, and before he made Adam and before he made Eve, he made all the vices and all the virtues and all the emotions. And they would run wild in the garden because it was theirs. One day, boredom, who was lying on the ground, said, I'm bored. Laziness said, well, don't look at me. Imagination said, why don't we play a game? I'm too tired to play a game, said laziness. But listen, said imagination. We can play hide and seek. What's hide and seek? Said madness. I'll explain, said imagination. And imagination explained all the rules of hide and seek to all the vices and all the virtues and all the emotions.
I want to be the one who seeks, said madness. Good, said all the other vices and virtues. And they ran this way and that way and that way and this way. Daydream went up into a cloud. Lies went down, down, down to the bottom of a well. Laziness was too lazy. And madness started to count. 1, 5, 20, 85. Stop it, said impatience. You're not taking it seriously. All right, said madness. 1, 2, 3, 4. He counted as all the other vices and virtues found other places to hide themselves. Love couldn't find anywhere to hide. And eventually, she decided to hide herself in a rose bush just as madness got to 100. Ready or not, here I come. Madness tripped over laziness immediately because he didn't bother to hide. Got you. He said, I got you, daydream. Come down from that cloud. I've got you, lie. It doesn't matter how deep you go, I will always find you out. And so it went on and on and on till all the vices and all the virtues were caught, bar one. Love, who was hiding in the rose bushes. Madness searched and searched and searched and couldn't find love anywhere. But then betrayal and envy stepped forwards. Betrayal said, I can tell you where she is. Envy said, yeah, because you caught me and I want you to catch her. She's in the rose bushes. Oh, good, said madness. And madness searched and searched and searched the rose bushes, but couldn't find love. And so he picked up a pitchfork, a wooden pitchfork that the Creator used for moving hay from one part of his garden to the other part of his garden. Madness began to poke and poke and poke into the rose bushes until he heard, ow! And out from beyond the rose bushes came love. Blood streaming down from her eyes. Madness, she said, what have you done? What have you done? I can't see. And madness was so upset with himself and outraged, said, you're not going to stand for that, are you? Kill him. No, said love. No, he didn't mean to do it. Madness, I forgive you. You can't help yourself. You're mad. But madness could not forgive himself. And so madness said, love, I will stay with you. I will be your eyes. I will be the arm for you to lean on. I will be the legs and the feet that lead you this way and that way. Which is why, my friends, love is blind and always accompanied by madness. Thank you. Thank you. Nu er det sådan, at Fortællefestival Vestjylland, det er faktisk den ældste fortællefestival i Danmark. Og den startede for 9 år siden. Og det var lokale fortællere, ført an af enhver, som er en meget kendt lokal fortæller fra Struer. Og Hele Skårup her fra herregården Nørre Vosborg, og nogle andre fortællere, der var omkring dem. Det var dem, der startede Fortællefestivalen op. Og siden da er den vokset og vokset og vokset. Og det er sådan, at fortællere, hvis jeg for eksempel ringer til en fortæller fra Fyn og spørger, kunne du ikke tænke dig at komme over og fortælle på Nørre Vosborg? Jo, siger de så. For de ved godt, at når man fortæller på Nørre Vosborg, så er det bare rigtig rart at være der. Man kommer ind i nogle fantastiske rum med et fantastisk lydhørt publikum og får lov at fortælle sine historier. Og det publikum, som kommer her, de ved også, at her er en helt særlig stemning mellem fortællere og publikum, med herregården som baggrund. Og det er også derfor, jeg synes, det er rigtig spændende at lave den her festival. Fordi det er gennemsyret af nærvær, og ja, det er lige før, jeg vil sige, af kærlighed. Kærlighed til hinanden og kærlighed til historien. Men I vender jer rundt, og hvis I, der står herhenne, I går ind til væggen. Den her væg. Den her væg. Og hvis I bare vender jer rundt, så I ligesom oplever det, der kommer til at ske.
Bugge havde arvet jorden efter sin far, og derfor så byggede han gården. Ikke her, nej, den var længere ude mod kysten. Og da gården var færdig, der havde bygmesteren så underligt travlt med at komme hurtigere sted. Det vagte Niels Bugges mistænksomhed, og derfor så sendte han en af sine svende afsted på hest med besked om, at når han nåede bygmesteren, der skulle han råbe, mester, mester, tårnet, det er ved at vælte. Og hvis mesteren, han vendte sig om, og han viste tegn på tvivl, ja, der skulle han straks hugges ned, for så var det tegn på, at han ikke havde gjort sit arbejde ordentligt nok. Og han råbte det, mester, mester, tårnet, ja, det hælder, det vælter snart. Men mesteren, han gik bare videre. Og han sagde, sig til din herre, at tårnet, det vælter ikke. Ja, for jeg har bygget det godt. Men fortæl også din herre, at tårnet, det vil vælte en gang. Det vil vælte, når der kommer en mand med en blå kappe. Niels Bugge, han var en af de jyske herremænd, og derfor så var han en mand, som man lyttede til. Og derfor kom det så også naturligt, at dengang, da man skulle til at forhandle med kong Valdemar Atterdag omkring de skatter, som han væltede ud over jyderne, ja, det var ham, der skulle forhandle det. Og sammen med 2 andre herremænd drog de til Nyborg Slot. Men der kom ikke rigtig noget ud af de forhandlinger. Ja, kongen han drog tidligt afsted. Et nytårsbal i København sammen med den svenske konge, det lokkede mere. Og Niels Bugge og de andre, de forlod Nyborg Slot med knubbede ord. Da de kom til Middelfart og ventede på færgen, der blev de slået ihjel. Ja, nogle fiskere. Men det var tydeligt for de fleste, at det var ikke bare nogle fiskere, der pludselig fik lyst til at slå Niels Bugge og de andre ihjel. Nej, mistanken vendte sig straks mod kongen, og det med god grund. For morderne, de blev straffet ganske lemfældigt. Ja, de fik ikke engang en halshugning eller blev radbrækket. De fik bare en bod, som deres familie til evig tid skulle betale til kongen. Og snart viste der sig også et tegn, der fik folk til at tro på, at det var kongen, der stod bag. For der, hvor herremændenes blod det var blevet udgydt og havde rørt ved jorden, der voksede der en plante op. Den var rød som Niels Bugges blod, og derfor så kaldte man den også for Bugges blod. Hvad det skulle blive værre. Det var som om, at vor herre, han også ville vise sin utilfredshed med danskerne og den konge, som var en morder. Danmark blev ramt af 7 magre år, præget af misvækst, sult, brud og mord. Og på den 7. vinter, ja, det var den strengeste vinter, der nogensinde har plaget dette land. Niels Bugge, han var død, og hans kone, fru Ingeborg, hun var herre her på Vosborg. Og hun var en streng herre, for strenge tider kræver strenge herrer. Og nu var det denne kolde vinter. Der var så koldt, at tog man et krus med kogende vand og hældte det ud, så frøs det til is, inden det ramte jorden. Fuglefolk faldt dybfrosne ned fra himlen. Kongen han var nødt til at lave en lov, der forbød hver andre at røre ved hinandens ører og næser, for gjorde man det, så faldt de af. Der var ikke meget at le af på denne tid. Folkene de drev omkring også her på Vosborg-egnen som vilde dyr. De tænkte kun på dagen, for de vidste ikke, om de fandtes den næste dag. Ja, intet kunne man pine ud af jorden, og derfor drog bønder og fisker ud til vestkysten. Og de bandt en lampe under den hest, som de endnu ikke havde spist. Og om natten gik de nu op og ned af klitterne, og for skibene ude på havet, der så det ud, som om det var et andet skib. Sømændene dengang, de frygtede det åbne hav mere end noget andet. De var bange for søkraker, for søuhyrer eller havfruer ville komme og trække dem ned. Og så de et lys derinde, længere inde, så troede de, at det var et andet skib, og de troede sig i sikkerhed. Og alt for sent, så opdagede de, at de var blevet narret. De heldige, de druknede. De uheldige, de skyllede i land, kolde og forfrosne. Og der ventede bønder og fisker på dem, og gjorde en ende på deres liv med et enkelt velrettet kølleslag.
Nu havde Ingeborg sendt sine folk afsted. De havde fanget den værste strandrøver dem alle. Hun turde ikke sende ham til Viborg, men lod ham komme ned i fangekælderen på Vosborg. Og de kunne ikke gå hurtigt nok med at få halshugget denne mand. Dengang der havde man ikke teater og anden underholdning, så den eneste måde, man rigtig kunne blive glad og underholdt på i svære tider, det var en god gang halshugning. Og derfor strømmede det til i tusindvis af mennesker til Vosborg. Alle ville se strandrøveren blive halshugget, og alle var klar. Der var ikke nogen, der stod, for stod man, så ville man straks fryse fast til jorden. Alle bevægede sig, ja, nogle hoppede. Og bødlen, han kom nu med den dødsdømte i den ene hånd og sin vældige økse i den anden. Men det havde været et problem at finde et skafot. Ja, alt træ var jo brændt. Der var ikke et eneste træ her på egnen, og derfor så havde man fundet råd ved at tage en stor tønde med kogende vand, hælde den ud på jorden, og så havde man en søjle. Derefter en balje med kogende vand, og man havde et gulv. Fru Ingeborg havde doneret sin eneste tilbageværende huggeblok. Og nu kom bødlen. Og dødsdømte, han blev spændt fast til en bænk, og bødlen, han tog et hår fra sin økse, kløede det på den ene led og hakkede det af på den anden, så alle kunne forvisse sig om, at værktøjet var der ikke noget at sige på. Alle var klar. De gamle koner, de var klar med deres små flasker, for som det er almindeligt kendt, dengang der blev menneskeblod brugt i alle elixirer. Og de unge mænd, de stod også klar. For som alle vidste, at ham, for hvem det lykkedes at gribe hovedet, ja, han ville have held ved pigerne, når der var markedet til sommer ved Vosborg. Alle var klar. Bødlen, han løftede sin økse. Den dødsdømte råbte, skynd dig nu, for der hvor jeg skal hen, der er det ganske givet varmere end her. Og bødlen, han strakte sig, han huggede til, og lige så snart, så var øksen ved hans side. Men hvad var det? Blodet sprøjtede ikke, hovedet, det sprang ikke af kroppen. Alle folk, de kiggede, de holdt op med at hoppe, de holdt op med at bevæge sig, indtil de blev vækket af en stemme. Er jeg død nu? Ja, jeg synes, men sandt, den her er stadigvæk så koldt. Jeg havde da troet, at jeg var blevet lovet noget mere varme. Det var den dødsdømte, den halshuggede, der talte. Jamen, du ramte jo ved siden af, sagde folkene til bødlen. Nej, det gjorde jeg ikke. I kan se, han bærer de røde halsbånd. Jamen, du bliver nødt til at halshugge ham igen. Han er jo ikke død. Nej, sagde bødlen. Jeg er kun blevet betalt for en halshugning. Jeg arbejder jo ikke gratis. Og han pakkede sin økse sammen og forsvandt. Og dommerne, de var rådvilde. Hvad skulle de gøre? Ja, de talte sammen, men der stod, at ja, han skulle kun halshugge sin enkelt gang. Der stod ikke 2, og derfor så lod man ham gå. Og dødsdømte, han tænkte, hvor går man hen, når man lige er blevet halshugget? Og han vidste, at omkring på gården, der var der mange små boder, hvor man kunne drikke noget. Og han tænkte, måske kan jeg nå over til mine andre strandrøvervenner, der drikker gravøl for mig. Ja, måske kan jeg da være med til at skåle for min egen begravelse. Det havde han aldrig hørt om andre, der gjorde før. Og derfor så skyndte han sig derhen. Og da han stod i døren, og folkene så ham, der begyndte de at skrige. De faldt på deres knæ, bad til deres Gud om at skåne dem. Fordi de havde gjort alle disse mænd til, de havde dræbt alle disse mænd, og de havde gjort alle disse børn, faderløse og kvinder til enker. Og han talte til dem. Han taler til os! Han er kommet for at hævne sig! Nej, sagde han roligt. Men de lod sig først formilde og overbevise om, at han ikke var død, da det var, at han tilbød dem en ordentlig omgang øl gratis. Ja, de havde aldrig hørt om spøgelser, der kom og tilbød øl, og så oven i købet gratis. De drak nu, og igen, hvor han fortæller om, hvordan han havde overlevet halshugningen. Ja, der kom flere og flere til. Han begyndte at klage over, at det kløede så underligt ved halsen, og de andre sagde, men du har jo også ligget med blottet hals herude i kulden. Måske har du reddet dig en halsbetændelse. Ja, og andre sagde, det er bare indtil hovedet vokser fast, bare roligt. Du skal drikke noget varmt, noget te med noget rom, ja, noget grog, det er godt for dig. Og det gjorde han så, og fortalte igen. Han syntes, at historien var så morsom, at han klappede ham hårdt på skulderen. Og der lød en knirken, og der lød et knik, og hovedet, det trillede ned på bordet og hen ad gulvet. Og således fik strandrøveren så alligevel sin velfortjente straf. 200 år efter. Jeg mødte Ingrid Vass for mere end 10 år siden, og hun var interesseret i at starte en fortællekreds her i Vestjylland. Det synes jeg lød som en rigtig god idé. Jeg har altid fortalt, men sådan meget
nede i dagligstuen eller for børn og så videre. Så jeg kom med i Ingrids fortællekreds, og hun var ret hurtig til at skubbe mig og en anden flok af kvinder ud i fortællinger, og vi begyndte at tage med ud til fortællearrangementer, og da Ingrid så et par år senere startede Fortællefestivalen heroppe, så var det helt naturligt at følge med. I starten, der tror jeg, Ingrids idé handlede meget om at genvække fortællingen i det vestjyske. Og hun lagde meget vægt på, at netop fortællere herover fra Vestjylland, de vestjyske historier, og såmænd også dialekten, var med i fortællingerne. Og var et grundlag for det hele. Og på den måde kom jeg også til at fortælle på vestjysk, som var mit barndomssprog, men som havde ligget stille i lang tid. Nu begyndte jeg at tage de vestjyske tekster op, og det var sjovt. Det var en rigtig udfordring. Jeg stødte på ord og vendinger, som jeg måske nok havde hørt som barn, men alligevel lå så langt væk, at jeg måtte nogle gange også have hjælp til lige at forstå og finde ud af, hvad var det lige det her, det handlede om. Min dialekt er ikke så tydelig som andres. Og Svend Erik Velblund, som jeg mødte i samme forbindelse med fortællinger, han var på daværende tidspunkt over 80 år. Han sagde, at min dialekt, den var ikke rigtig. Den var rigsjysk, sagde han. Det var det bedste, det kunne blive. Men han hjalp mig rigtig meget og fortalte historier og gav mig nogle hints til bøger, jeg kunne finde historier i. Og så har jeg jo her gennem Fortællefestivalen siden starten mødt flere og flere fortællere og kender rigtig mange i dag. Så det, der startede, spirede op af jorden for 9 år siden, i hvert fald i forbindelse med Fortællefestivalen, det har bredt sig til efterhånden at være meget stort. Ikke bare her på stedet, men fortællingerne i det vestjyske breder sig heldigvis også. Den ene nat den anden. En lille dreng, han skulle ud på sin første togrejse, og meget spændt. Han stod og kiggede ud af vinduet. Og så var der nogle forskellige stop, og ved det andet stop, der kom der en stor dreng ind. Han satte sig også til at kigge ud af vinduet. Og så der begyndte at synes den store dreng godt nok, at det var kedeligt. Og så fik han lyst til at lave noget sjov med den lille. Og så tog han den lille drengs hue og smed den ud gennem vinduet. Men han lød kun som om. Han gemte den rigtig bag ryggen. Og den lille dreng, han græd. Han græd rigtig meget. Du har taget min hue, begyndte han at skælde ud. Og nej, jeg har ikke. For jeg kan med et trylleslag få den tilbage igen. Og så tog han så hånden ud af vinduet og fløjtede og gav den til den lille dreng. Den lille dreng lavede store øjne. Kunne ikke forstå noget. Så med et sendte han sig op på tær, tog den store drengs hue og smed den ud gennem vinduet. Nå, fløjt så! Nå, den store dreng gik. Lille dreng kunne ikke forstå, at han gik. Og han kunne heller ikke forstå, at alle folkene i toget lå.